kørt ud i dag, så jeg har noget at køre efter. Jeg kører først hjem klokken 5. Det vil sige, hvis jeg kommer kvart i 5, så kan jeg stadigvæk få lidt. Det kan du godt, ja. Jo, så ved jeg det. Jeg ved ikke lige, hvornår de lukker over dem lige, fordi jeg kom en del bagud af det der lidt sådan der, så det er der ikke noget at gøre. Nå, men jeg tror, det er klokken... Jeg ved sgu ikke, at det er klokken 16, de lukker for modtaget. Tror jeg, det er det jo, det mener jeg i hvert fald. Jeg ved hvad, jeg kan nu snævle mig over, og så få lidt på til i morgen tidlig, så jeg er klar til at køre det ud klokken 6. Hvis jeg skal køre, ja, det ved jeg ikke endnu, om jeg skal. Nej, det må du lige prøve at finde ud af. Ja, ja. Det er rart nok bare at have et tidspunkt, når man ved, dertil der kan jeg komme og få lidt på. Jeg kører til klokken 5 i hvert fald. Fantastisk. Det var de 4. Ja, det var. Tak for det, det ser fint ud, eller? Det er vist, som det skal være, ja. Ja, så smutter vi igen. Hvor mange biler kører vi egentlig her? Jeg har kun der 5 her i dag. Nå, jeg er, hvad her, han, der er 2 andre. Carsten Jacobsen, og så er der Paul, og så er der Bustikken.